روك أهبل زبرك أهبل زبرك أهبل أهبل زبرك زبر ابني أهبل زبر ابني فقط لا تتفرج عليه هذا لا أنا تتفرج عليه يلا خلينا نتفرج هناك حبيبي روح ابخص معي Nobody move so abgas معي صار بامينه روح ابخص معي من fucking Sauermann nobody move so come ابخص معي يا open din fucking hauer عادي بدهمش يخلوه يفوت جوا المحلات din fucking Sauermann Warum fuck med mig næste gang jeg kommer ikke til at snakke med dig Nu ved du, det er din fucking hund. Kom og snak med Penge og mig en gang mere. Jeg knæpper din mor, mand. Fucking perker, mand. Skal jeg lave en video mere med dig, din fucking radikale hund, mand? Skal jeg lave en video mere med dig, din lort? Lille lort. Så fuck af med dig, mand. Så fuck af med dig, hvis du snakker til mig igen, om du har skæg på, eller om du ikke har skæg på, din lort. Så er budskabet det samme, pikkelag med os. Om vi kommer 2 eller 3, jeg knæpper jer. Forstår du? Wallah, jeg knæpper dig, hvis du kommer herhen. Vil du fuck med mig, eller hvad? Jeg knæpper dig, hvis du gerne vil noget. Jeg tager min jakke af til dig nu, din lort. Jeg knæpper jer begge 2. Forstår du? Så pikkelag med, eller hvad man sagt til mig, mand? ليش بس عملت له هيك لطيف تعمل لي هيك بايدي انا بدي اعمل لك ما بقى احط ايدي عليه والله العظيم عم بعمل هيك عمل لي هيك شد الجلد تاع ايدي يفصل انا بدي اعمل لك والله ما يقيمك شو عم سوي لك والله العظيم شد لي هيك الجلد تاع ايدي انا بدي اوصيه Jeg vil bare sige til dig, Habibi, إنه بدانيك ربا ومحمد ونوح وعيسى وموسى ومين في غيره؟ لكن مين في غيره؟ في يوسف طه في شقوا دمارة ضربوا بدانيك أمك وأختك ولا حيوان فصاروا vent og se, tror du, dig du har en dum bøde på 200.000, du det er din fucking dum pakker. Og hvis du ikke betaler den inden for en uge, så kommer jeg fucking og henter dig din fucking dum pakker, mand. Altså, du vil lave problemer med mig. Anna Emmak, jeg hiver hende ud af lejligheden og boller hende foran fucking Gellerup. Forstår du? Nej, hvis du har nogle brødre, hvis du tror, hør, hvis du, hvad siger du, Habibi? Okay, jeg lukker røven nu for at høre, om du har noget fornuftigt at sige. هذا فلوكي رسيس سمعني ولا خرائري مان يا شرموط انت يا منيا يا ايه حبيبي تعال تخاف وقول تستقفل شوف عليك ما صدبوا نفسك عند استقنون من سفار فبان وانت تدحش في تيزي det er rigtigt og du har stukket så mange folk ned uden grund folk er blevet trætte af din mongol mand du bliver blandet مقهور ما هو شوفوا لانه مقهور شوفوا من قهره كيف عم بحكي من غله محشر يلا سي ما تسمع له ما تسمع له ولا مجنون راح تصير زيه انت بكره بتقول امي قالت يا مجنون له Hvilken arrest er du inde i, så får jeg folk til at finde dig på den anden side af muren? Hvilken arrest? Boligområdet omkring Motalavej i Korsør. Over flere dage har der været optøjer. Værst var det nytårsnat. Her blev både containere brændt af, og politi og brandvæsen blev angrebet. Boligområdet. Vi har i dag været ude i området og snakket med nogle af de unge, som står bag, og som giver politiet skylden.
Fordi vi skal vise den første styre. Motala var Eller om det til er eftermiddag. Vi mødes med Luaya El Ahmed. Ifølge ham står han i spidsen for den gruppe af unge, som lavede ballade til nytår. Vi her i Korsør, vi er mafiagruppen. Der er ingen, der kan fuck med os, jeg sørger. Luaya El Ahmed fortæller os, at optøjerne handlede om at vise politiet, hvem der bestemmer i kvarteret. En magtkamp, som de unge mener, de vandt. Der blev skudt efter politiet, sten efter politiet, de stak af politiet. De var som små hunde, de blev rigtig bange, de skred i bukserne. I løbet af natten satte de unge ild til 14 containere. Da brandvæsenet kom frem, blev de angrebet med bomberør. En beboer filmede episoden med sin mobiltelefon. Brandmændene følte sig så troet, at de opgav og kørte fra stedet, men også der blev de angrebet af kanonslag. I dag er der tydelige mærker på brandbilen efter angrebet. Brandstationslederen sad selv i bilen, men vil ikke udtale sig til kamera af frygt for det fremtidige arbejde i kvarteret. Han fortæller, at brandmændene stod udenfor, da de blev angrebet, og at det var meget tæt på, at de blev ramt. Vi er tilbage hos de unge. En fra gruppen griner, og Luaya El Ahmed sætter sig i respekt foran de andre. Næste gang, hvis du griner, wallah, jeg knipper dig foran alle de gamle og stræk med i det. Er du med? Bliv der derhen, wallah. Kort tid efter får en politibil smadret flere ruder af brosten. Ifølge de unge kan betjenten ikke stille noget op og køre derfra. De unge عايز اضحك على ايرك ولا عشان انا بعرف شو قصته الموضوع وما نقدر امشي ما نقدر اعمل لك شغله تنفع امشي طلع بانك هيك طلعت ثلاث نظرات غداره ومنقلع Hvordan det er klart, ايدك على راسي men jeg har fået nok af deres pis. Det kan komme og respektere os, det svæver. Det var det fint nok at skyde raketter, bomberør efter nogle andre mennesker. Vores tradition. Ja, som han siger, det er vores tradition, og det er vores område. De unge havde på forhånd besluttet sig for at lave ballade nytårsaften. På billeder, som de har udleveret til os, poserer de Jeg har lige opdaget, at min næse er brækket. كان بيحشش Fuck, jeg ligner en hammerhejm. Fuck Aarhus Taxi. قوم Jeg اديك skal ind og اطلع operere عليه min hånd يلا قوم på grund af de der fucking pakker, der jagter mig med sabler. Bare lige giv mig en uge mere eller 2, så kommer jeg og knapper jeres mødre. Så ham der, chaufføren der, AB, og ham der, den anden og den tredje og den fjerde. Og den her hånd, den virker jo stadig, så vi ses i Aarhus. Du skal slås med mig som den fucking mand, du tror du er. Mig og dig, vi skal slås nu. بسمعوك الجيران بيقولوا هذا مجنون بناخدها بتسمع Vi skal slås nu. Jeg slår dig ned. Jeg slår dig ned. Jeg slår dig ned. Mig og dig, vi skal slås nu. Jeg slår dig ned, siger jeg. Vil du slås med mig? Vil du slås med mig? Vil du slås med mig? Kom og slå. Kom og slå. Du skal slå min pakker, mand. Min bror. Slå. Jeg brækker næs. Slå min pakker, mand. Hvem skal du slå, mand? Vil du slås med mig? Min pakker, mand. Kom og bræk. Kom og bræk. Hvad er det tomt, mand? Kom og slå. Slå mig. Står jeg ikke foran dig, din fucking pakker, mand? Står jeg ikke foran dig? Fucking pakker, mand. Krig. Det koster penge på noget røv. Så hvis I ikke har nok af dem her, så skal I i hvert fald ikke gå i krig med mig. رجعان لدينا قال كان بيسافر Så er det givet tid. Som om jeg giver en fuck for jer. بجرب حاله وبيسمع حاله Og den her video, den handler ikke om nogen fucking bandemedlemmer eller nogen. Den her video, den handler om de fucking dumme pakker imamer. Fucking beduiner. Den næste fucking imam, der siger i medierne, at han vil have stening. Jeg kommer og stener ham. Den næste
næste fucking salafist, der siger i medierne, at han vil have piskeslag, kommer og pisker ham. Den næste imam, der siger i medierne, at han vil have halshugning, jeg kommer og snitter lidt i halsen på ham. Så skal vi se, hvor meget fucking halshugning I gerne vil have. Fucking beduiner. Hvis I siger noget, som er skadeligt for muslimer i Danmark, og I prøver at lege imamer, og jeg kommer og jeg åbner røven på jer fucking munafiqin. Abu Bilal, du er en fucking hund, mand. Du ender i Jahannam, hvis du ikke ender i Sakar. Og ham der, den anden fucking Osama fra Kremmer i moskeen, jeg kommer fucking og rikker jer i skægget, mand. Fucking salafister, vil I gerne have sharia? Jeg giver jer sharia, mand. Det, mand. Og vi ses på gaden, mand. I ved, hvordan det hænger sammen. Kævne, mand. Ja, gør det, mand. Og vi ses på gaden, mand. I ved, hvordan det hænger sammen, mand. هذا ما في هذا عندي زي خمرة شو مشاريعك اليوم حبيبي؟ شو بتحبي؟ حبة كوسو Får jeg ikke tage med lyddæmperne op fra? Ligesom Rassan el-Bayoumi, han fik jer til at gemme jer i flere uger, og han tog flere år for at sætte jer. Vi har nemlig Yahya Hassan med os. Blodet og noget tydeligt, der kan ses, at jeg også denne her gang har fået en omgang med kniplen og fået peberspray og har fået hele turen, og jeg har altså siddet i isolation siden klokken 11:30 i formiddags for ingenting. Og det er noget, som jeg skal forholde mig til hver evig eneste fucking dag, når jeg befinder mig i Aarhus, fordi Aarhus, de bruger ressourcer på at den op. Jeg laver min bilag. Jeg er født her, det er ikke engang gået op for dem, jeg er født i en fucking flygtningelejr. Så jeg siger bare til jer, det er sådan her landet ligger. Jeg har ikke mere at snakke med jer om, jeg har fortalt jer, hvordan landet ligger. Og fuck af med jeres borgerlige pis og alle jeres løgnhistorier, og I kan bare smide alle de ring, der I ved imod mig til min pik, og den er omskåret, og den er flot. Og god aften til dig, jeg synes, du er en fin fyr, jeg kan faktisk godt lide dig. Undskyld tonen, hej, og hils Pia. Lød det altså fra Yahya Hassan som kommentar til, at han er blevet ekskluderet af Nationalpartiet her til aften. Det er flere nyheder efter